Er vi live? Er vi live, eller er vi ikke live? Eller bliver det som sidste Minecraft-episode, hvor jeg ikke selv kan se, om vi er live? Oh, der var's. Jeg sidder lige og opdaterer min side ind til. Jo, vi er live. Yes, vi er live. Det var hurtigere end sidste gang. Nu skal jeg lige sætte mig selv ordentligt til rette. Sådan, og jeg skal ikke have mikrofonen lige ind i munden. Den skal lige lidt væk fra munden. Jamen, så vil jeg gerne sige velkommen til FIFA 14 med Steffen. Nu ved jeg ikke lige, hvor mange der kommer til at se med nu, fordi det er rimelig, måske lidt sent, jeg streamer på en hverdag. Men sådan er det. Jeg skal spille med min personlige karriere, som i det her tilfælde er FC Køln. Og det bliver sgu meget sjovt. Fordi jeg tænkte, jamen jeg vil lige livestream, så hvorfor ikke? Eller jeg vil spille FIFA, så hvorfor ikke livestream det? Hvem var det, der ville have flere penge? Eller mere løn? Hvad var det? Det var Gerhard! Jannik Gerhard! Eller Steven Gerrard, som jeg kalder ham. Gerhard vil have mere i løn, det skal han have lov til. Og ja, som sagt, det var fuldstændig tilfældigt, at jeg tænkte mig at streame. Så må vi jo se, hvordan det går. 3 år stadigvæk vil han blive her. Nice. Stjernespiller. Godt. Og hey, Markus Johansson. Hvad så? Velkommen. Det er min stol, der larmer. Det er fordi, jeg skal lige finde ud af at sidde ordentligt på min stol, mens jeg streamer. Den her karriere, den startede jeg faktisk med at oprette i, hvad fanden er det, det hedder, Millwall, nede i det, der svarer til første division i England. Og så fik jeg op i den normale liga, Barclays Premier League. Og så skiftede jeg til Lille, hvor jeg så spillede i et år og halvandet år cirka. Og nu er jeg så i FC Køln. Så hvis vi siger det i FIFA 14, og hvornår starter sådan en karriere i 13, 2013 måske. Man kan sgu da godt se et eller andet sted, hvad årstallet er. Ind i kalender måske. Jeg er lidt hæst, det må jeg undskylde. November 2017. Så det er så langvejs, jeg er kommet. Det er det godt nok. Vores næste kamp er en ligakamp. Nå ja, jeg kan også lige vise jer de spillere, jeg har købt her i Køln. Det er pisse godt, fordi jeg har købt Ajax-spillere også. Og Johansson, undskyld mig. Oliver, nej, Markus Johansson og Oliver Sanne Hansen, velkommen. Jeg tror lige, jeg skal slukke mit mailprogram. Det larmer alt for meget ellers. Sådan. Så er vi tilbage. Kontrakttilbud accepteret. Pressekonferencer. Ja, ja. Det er fint. Når det er, vi kommer hen til dagen, så kan jeg lige vise jer de spillere, jeg har købt, og hvilken TOT mine spillere er i. Jeg ved ikke, om jeg sagde det før, men det er fordi, jeg har købt to spillere fra Ajax. Landstræner job i USA. Nej, gå væk. Og det er nemlig... Det er pisse godt, jeg har købt Ajax-spillere. Det kan jeg rigtig godt lide. Så vi går lige ind og kigger på spillere og TOT og opstilling. Jeg kører med en bred 4-4-2. Diamant bred. Nice. Det ser sådan her ud. Og det er De Jong og Sadado, jeg har købt fra Ajax.
Så de gode spillere, de kom direkte ind på førsteholdet. Ham her har jeg også købt i den hollandske liga. Jeg kan ikke huske, hvilken klub. Måske, jo, jeg tror, det var PSV. Måske PSV, hvor jeg købte ham her, Classy. Og så har jeg købt Suarez, som spiller i Lille. Fordi, som jeg også sagde, før jeg kom til Køln her, der spillede jeg i Lille. Og så skiftede jeg til Køln, så tænkte jeg, ham der Suarez, ham vil jeg gerne lige have med. Så det er sådan her, det så ud første hold. Og hvad var det nu mere, jeg skulle sige? Der var et eller mere. Nå ja, da jeg kom her til Køln, ikke? Det var fuldstændig sindssygt. Jeg kommer til Køln, som er i anden Bundesliga. Så ser jeg på de penge, de har, og det lønbudget, de har. Så har de 40 millioner euro til spillere, og 200.000 til løn. Så der er ikke meget tvivl om, at pengene skulle bruges på De Jong, Zedetto, Klasi. Der var også flere, tror jeg. Det her, det er udskiftningsspillere, som I kan se. Nå ja, jeg valgte også lige at købe Pione Sisto fra FC Midtjylland. Ham kan jeg godt lide. Jeg kan ikke udtale det der. Przybylko, tror jeg. Ham her, Hector. Jeg har spillet med, de kampe, jeg har spillet med ham, der har han, ja, hvis du siger, det er 5 kampe, så har han scoret 3 mål på de 5 kampe. Det er helt vildt. Så han er en voksende spiller. Tihi. Tihi. Snellhardt. Casino, eller Casinoglu. Jeg troede egentlig, da jeg så Køln spille i tv, og ham her Casinoglu, han spillede for Køln, så troede jeg, han havde en højere TOT end, da jeg kommer til, der havde han en TOT på 59. Så. Det var det. Det er min spiller. Så det er nogle gode udskiftninger her. Og det er et godt første hold. Hvis man tænker på, at det er Køln. Og klassespilleren over alle klassespillere på det her hold, det er Udja. Anthony Udja. Så sådan ser det ud. Så jeg synes bare, at vi skal spille den næste kamp. Hvorfor ikke? Og vi er spiller bare med den normale opstilling. Vi skal spille mod Union Berlin, eller ved Union Berlin. Union, ja. Det var da lidt irriterende trøjer. Og vi tager dem der. Hold da taktik, der kigger vi lige. Det kan godt være, at jeg måske vil have ham der Jaja Lo med. Måske, hvis det ikke er den her kamp, så i hvert fald lige næste. Ham der Jaja Lo. Han løber sindssygt hurtigt. Badetto. Ja, så tager vi Badetto ud og Hector ind. Pissefedt. Play the fucking game. Sådan der. Så går vi i gang. Og jeg sidder i sådan en lidt underlig angle. Jeg sidder sådan, at jeg kigger på fjernsynet fra siden af. Det vil jeg se, hvad jeg kan finde ud af. Jeg kan godt finde ud af det, når vi har spillet GTA. Eller livestreamet GTA. Men nu må vi se, om det bliver det samme med FIFA. Vi prøver. Ikke desto mindre, så prøver vi. Er vi klar? Så. Nej. Det er ikke absurd. Nej. Overhovedet ikke.
Jeg skal også lige tænke på, når I ser sådan en livestream her med FIFA, eller i hvert fald mig, når jeg spiller, eller livestreamer FIFA, så bliver det ikke det samme som at se mine videoer. Fordi mine videoer, der cutter jeg jo det meste af kampene ud. Der viser jeg kun højdepunkter. Nu er det jo ligesom hele lortet, der skal være. Ej, for langt træk. For lang aflevering. Kom nu, Ucha! Nej. Ja, vi har den. Nej. Der er ikke offside, lad nu være. Oh, shit. Der er offside! Lad nu være! Så! Ucha! Hvad? Hvad fuck skete der lige der? Hvad fuck? Holy shit! Det er aldrig nogensinde sket for mig før, det der. Holy shit! Hallo. Synes jeg ligesom lige, vi skal til at have bolden igen nu. Tilbage. Nej, ikke til ham for helvede. Hold kæft, det er et sindssygt selvmål. Fuck, hvad laver jeg? Hvad er det, jeg laver? Godt. Nej. For helvede, mand.
Halløj. Phew. Fucking sindssygt selvmål der. Det var da helt vildt. Ej, Hector. Der er noget galt med Hector. Fuck that shit. Så må han jo komme ud. Årh. Det har ikke været så godt, som jeg har troet. Der skal mere power på. Og flere førstegangsafleverende. Løb nu ud der, Uja, for helvede! Okay. Sådan. Amen, altså. Uja. Ej! Nej, hvad laver jeg? Det kan vi godt. Nej, det kunne vi ikke. Jeg troede, vi kunne. Det var da noget lortebold, det her. Hvis det var, vi lige kunne have fået bolden her. Nej. Tag den! Yep. Tilbage. Jeg har den! Nej! En skiftning nu! Det kan vi ikke have det her. Det kan vi ikke have. Vi skal ud med Quasia. Og ind med... Og Gerhard skal også ind. Og han kommer ind i stedet for Classy. Så. Og nu har vi allerede brugt én indskiftning. Wow, wow, wow. Sådan, det er godt det der, Uja. Yep. Yep, tilbage. Ind. Hvor skyder du derhen, Uja? Ej, mand. Fuck. Hvor skider han? Den har vi. Nej. Så, åh, ned, ned, derhen, yep. Det der med at få fat i bolden, det går ikke lige for os i dag. Okay. Kom lige så stille ned, Steffen. Lige så stille ned. Kig frem, hvad sker der? Hvorfor lever du ikke derhen?
Hvorfor går der så lang tid, inden han lurer? Så. Yep. Nej! Uja. Det var meningen, Uja, han skulle løbe videre. Nej, det forstod jeg ikke. Så. Må jeg alligevel sige, Sedato, han ikke er den stærkeste. Ja, vi vandt på et selvmål. Et fucking sjovt selvmål. Nøj, mand. Aldrig set et selvmål, der var så sjovt. Prøv lige... Jeg skal ændre lyden. Vita Gehen. Shem De Jong fik en score på 7,3. Ah. Det kunne han godt gøre bedre. Det kunne vi alle sammen. Det er fordi, det er det, jeg siger. Jeg sidder i sådan en underlig vinkel her. Altså, jeg sidder nærmest og ser fjernsynet fra siden af. Det går virkelig ikke. Ja, jeg har haft en god dag. Har du det, Markus? Det håber jeg. Håber I alle sammen har haft en god dag. Spiller skadet. Lad nu være. Det er noget af det værste, der kan ske. Spiller skadet. Det er i hvert fald irriterende. Også irriterende, hvis... Dengang jeg havde købt... De Jong og Sadato. Først da jeg købte De Jong, så spiller han første kamp, så bliver han skadet. Første kamp. Og så får jeg fat i Sadato. Så spiller han første kamp, så bliver han skadet i første kamp. Det er virkelig sådan noget, der bare sætter ens pis i kog. Det var godt, Markus. Okay, vi skal lige se, fordi jeg vil ikke... Okay, der er han heller ikke. Hvad kan vi så gøre? Det var fordi Klasi, han spillede før på central defensiv, og det kunne han ikke finde ud af. Han kan åbenbart heller ikke finde ud af at spille der. Han er bare se hjemme, han ikke? Jo. De Jong, han er offensiv og angriber. Okay. Hvad nu hvis vi tager De Jong op i angrebet, så tager vi Klasi ud. Så tager vi Matuschuk. Nej. Vi tager Gerhard ind. Steven Gerrard. Ind i stedet for Kleber. Så. Måske det kan ændre noget. Måske det kan. Det må vi jo se. Til den næste kamp. La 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 la. Hvem er det, vi skal spille mod? Jeg kan ikke huske det. Det er Fortuna. Fortuna. Hedder de ikke mere end Fortuna? Det er vel ikke dem, der hedder Fortuna Düsseldorf? Eller hvad? Jo, det er det. Fortuna Düsseldorf. Ja. Skal jeg ikke komme her og sige, at jeg ikke ved noget om fodbold? Oh my god! Kom nu, vær udhvilet. Dejligt. Og Kleber, han skulle sgu da ikke være der. Prøv at tage Matuschuk ind, i stedet for Risse. Så tager vi Kouachi ud og Kleber ind. Ja, yeah. Færdig. Og play the fucking game. Play the fucking game.
Play the fucking game. Play the fucking game. Play the fucking game. Da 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 da. Nå. Så skal vi diskutere i gang. Jeg gætter på, at vi vinder 2-0. Og at Uja, han scorer en af målene. Det er bare, Sedero, han er pishamrende hurtig, men han er altså ikke særlig stærk. Mhm. Tilbage. Den, nej, der var ikke kort nok. Så er han også i går. Sådan, den der, den er god. Den der, den er sindssygt god. Hvis han havde været lige en tand hurtigere. Så havde det gået godt. Den der, den er også god. Til De Jong, den var lidt for lang. Sagde hun også i går. Streamer meget, ja. Det må man også godt. Det tror jeg ikke, der er noget vej med. Whoa. Der! Yes! Sådan. Nej, du skal ikke! For helvede. Det der, det var sgu ikke så godt. Der. Nej. Så. Ej. Ellers en udmærket chance. Jeg tror, jeg skal have De Jong mere op i angrebet. Sådan. Nej. Ja. Ah, så var den for lang. Pis. Niklas, jeg spiller med Køln. FC Køln. Min karriere. Okay. Så vil jeg gerne have lidt backup. Jeg vil gerne have lidt backup. For lang igen. Der er sat med noget fart i Sadetto. Det er helt vildt. Han skubber! Så. Yes, yes, yes. Skyd. Der er ikke noget. Der er ingenting, dommer. Der er intet. Nej. Han falder. Det er lige meget. Ja. Yep, den har vi, den her. Ej, der er offside, er der ikke? Hvad laver du, De Jong? Jo, det var offside. Nej, jeg er ikke lige startet. Jeg startede for cirka en halv time siden, tror jeg. Det vil jeg være, hvis jeg skal gætte. Derud. Der er ikke så. Fuck nu af, dommer.
sådan der. Fuck, man. Den har vi. Ja. Ej. Jo. Jo. Nej. Okay, vi har det her indkast. Og så tager vi satme bare at løbe op i banen. Nej, det gjorde vi så ikke. Selvfølgelig skal Steffen lige lave sådan noget der. Det er typisk. Ja. Nu er det sæt af, du. Kan godt. I hovedstad. Skal bare have skudt selv. Der er ikke offside. Nej, der er... Fuck! Hvordan kan det være, at jeg er offside så mange gange? Det må være Düsseldorf. For det er i hvert fald ikke min skyld. Bagud. Nej! Jeg kunne lige spille den bagud der. Nå, ja, 0-0. Jeg skulle prøve at lave en FIFA livestream, hvor jeg snakker lige nøjagtigt, ligesom jeg gør i min video, min FIFA video. Så er vi startet på anden halvleg. Yep. Svagt skud fra Udjær. Jeg skal ikke i skole, Mikkel. Jeg går ikke i skole. Derned. Der er ikke offside. Der er ikke offside. Nej, godt. Åh, så lad det være. Ej, noget kluderbold. Da. Så. Yes. Kom nu, Ucha. Nej. Nej. Det må ikke ske. Yes, man. Det var Sereno, var det ikke? Jo, det var. Yes. Pissegodt, det der. Godt spillet. Yes. Serrero. Så kører vi for alle pengene. Så skal du løbe med, De Jong. Ej. Ja. Nej, lige træk på langt. Så. Godt.
Ej! Det var De Jong, var det ikke? Nå. Det er lige meget. Vi tager også lige nogle indskiftninger. Ba-da-da-da. Det er snyd, jeg ikke går i skole. Nej, det er det ikke. Jeg har gået i skole lige så lang tid, som du har. Så det er ikke snyd. Det er overhovedet ikke snyd. Udja, skal vi... Nej, ham tager vi ikke ud. De Jong tager vi heller ikke ud. Men det går jo egentlig meget godt. Det går jo egentlig meget godt. Vi gør det sgu ikke alligevel. Jeg har ombestemt mig. Ingen udskiftninger. Ej, det var for langt. Yeah, fucking godt, det der Uja. Jeg elsker Uja. Det er så ikke godt, der er et åbent rundt her. Nej. Det var heller ikke godt. No. Da. Mm-hmm. Maldonado, var det det han hed? Nej! Der er ikke frispark. For helvede mand, han glider jo. Det scorer de ikke på alligevel. Sådan. Klassi, du rydder op. Ja. Kom så. Løv, Uja. Alt det du... Så det du, han har gjort det godt, synes jeg. Nogle gange. Han arbejder for det. Der er ikke offside, vel? Nej. Så. Det kan du godt, det der, De Jong. Ah. Skulle have sparket opad, i stedet for nedad. Goddag, Sebastian. Var det ikke det, du hed? Jo. Ned. Godt. Ja. Rolig. Steady. Ej. Nu skal I ikke. Nej. Det her, det skidt så bare ikke. Så. Ned. Ikke skyde endnu. De Jong, han gør det godt. Ja, mand! Uja! Uja! Fedt. Godt mål. Yes. Rigtig godt mål. Åh, hvad var det jeg sagde i en video? Jeg troede vi ville vinde 2-0. Hvis det kommer til at ske. Mm-mm. Væk. Lige det 90. 20. minut, så får de hjernespark. Dumme svin! Ikke
flere chancer. Ej. Kom med ind. Blablabla. 2-0, som jeg sagde, inden vi startede kampen. Fedt, man. Jeg kluder lige nogle gange, når jeg snakker. Det er malt det kaffe. Kampen spiller Tolani Sedato med 8,6. Fedt. Igen. Hej Martin! For helvede, det er Martin! Martin, Martin 2770. Martin Patman 2770. Sådan. Og velkommen til. Hvor lang tid har jeg egentlig streamet? I don't know. Oh yeah. Næste kamp er mod VFL Bochum. VFL Bochum. Skal I se, ja, det har faktisk lige været transfer. Det var derfor jeg købte Young, Sereto og Suarez. Okay. Kan lige se, vi skal spille mod DSC. Hvem det så end er. Så skal vi spille mod FSV Frankfurt. Og spille mod Werder Bremen i en cup. Nice. Åh, der er sgu allerede transfer igen. What the... Jeg synes lige, der har været transfer. I måde skyld, at min stemme er en lille smule hæs. Cool. Hvad så? JAC Lukas. Var der mere, vi skulle kigge på egentlig? Vi kan kigge på tabellen. Og jeg har vundet 11 ud af 12. Det skulle jeg godt klare alligevel. Åh, dem der ligger nummer 18, Karlsruher. Jeg kan huske, det er ikke engang særlig lang tid siden, at Karlsruher, de har været op i første Bundesliga. Jeg mener også, det er noget, man siger, at den her anden Bundesliga, den er den syvende bedste liga i verden. Anden Bundesliga, den syvende bedste. Altså efter sværhedsgrad og spillere der med. Så det er godt nok. Den næste kamp er som sagt mod Bochum. Goddag, FIFA Toby. Og welcome. Welcome to the game. Vi prøver at spille i de her dragter. Står der Netto på hans trøje? Netto. Det er ikke det samme logo, så... Det er nok ikke det Netto. Hold af taktik. Det går jo altså meget godt med Matuschuk ned på central defensivt. Det går jo egentlig meget godt. Risse, han plejer ikke at spille dernede. Han er meget offensiv. Så hvad nu, hvis vi bytter Risse om med Gerhardt? Og tager Gerhardt ud. Hey, Gerhardt, han er kommet ind op i TOT. Han havde 74 var i kampen. Nice. Og så tager vi Matuschuk ind igen. Hvorfor er det, jeg har gjort det på den her måde? Så. Det er godt. Så vi kører med Horn. Bruno Nascimento. Maro. Barreto, Suarez, Matuschuk, Klasse, Risse, eller Risse, Sedato, De Jong og Udja. Haha! Play the fucking game.
Den her, den skal vi også vinde. Jeg er da ikke så med i starten. Den første kamp vandt vi 1-0 på et sindssygt godt selvmål. Et sindssygt godt selvmål. Kom nu. Så er vi klar med første halvleg. Nu starter lige her. Go, go, boys! Whoa, whoa, whoa. Whoa. Ja. Nej. Ja. Yeah. Sådan. Ah. Ej! Det var Uja. Ved siden af, desværre. For jeg, der ikke har spillet de FIFA-versioner, der var før FIFA 14, der synes jeg, det er synd for jer. Fordi FIFA 14 er lort i forhold til de gamle versioner. Hvad fanden laver jeg? De gamle versioner. Altså, de versioner, der var før FIFA 14, de var gode. Rigtig gode. Nu laver han frispark igen, han Nascimento. Nej! Væk med the ball. Nu er bagud. Tak. Sådan. Ned til De Jong igen. Ja. Nej, der er frispark. Der er rødt kort. Rødt kort. Rødt kort, dommer. Rødt kort. Åh. Jungbjørn. Hvad sagde, der skulle være rødt? Dumme svin. Nej, jeg er ikke færdig med at spille Ni No Kuni. Jeg holder bare en pause fra det. Lad nu være. Jeg har set det nu. Mål! Næsten. Sådan. Langsom. Langsom. Godt. Men nej, jeg er ikke færdig med at spille Ni No Kuni. Overhovedet ikke. Der er stadigvæk en million timer tilbage af spillet. Men jeg holder en pause for det. Og så er jeg gået i gang med Bioshock 2. Hvad sker der med de her ballonbolle? Skyder det lige op i maven på ham. Dumme svin, mand. Så. Ja. Nej. Det gik måske lidt for langsomt. Dommeren stod i vejen. Er min undskyldning. Fuck, man, vi kan ikke holde i bolden mere. Nej. Spark den af helvede, det mand. Nej, jeg har ikke noget ultimate team hold. Jeg spiller faktisk ikke særlig meget online med hensyn til nogen spil. Jeg spiller for det meste single player. Det synes jeg er mest hyggeligt. Der er mange gange, når man kommer online, så er det sådan nogle
mange af dem, der spiller online, det er sådan nogle, der har siddet og spillet online i 500 timer. Og så er det ikke særlig sjovt at spille sammen med dem. Eller med dem. Men, og det kan man jo aldrig ændre på. Der vil jo altid være nogen, som har spillet i 500 timer og 500 millioner timer. Jeg synes bare ikke, det er særlig sjovt at spille noget online. Jeg har prøvet at spille FIFA online. Det synes jeg faktisk, det var sådan nogenlunde. Hvis ikke det var, fordi det laggede konstant for mig. Nej! Sådan, så er der kontra, som vi ikke udnytter. Det er rigtig flot, det der. Så er der kontra, det er Uja! Det kan han ikke gøre selv, det der. Hvad? Det var ikke ham, du skulle spille til. Ja. Nej. Fuck, man. Der var også ringen. Hej, man. Jeg bliver super over det. Det var første halvleg. 0-0. Intet slår online. Ja, men jeg vil også gerne spille det, hvis det var, at det ikke laggede for mig. For det gør det virkelig meget. Da jeg spillede online, der spillede jeg cirka 10 kampe eller sådan noget. Og 8 ud af de 10 kampe laggede af helvede. Jeg ved ikke, om det var mig, eller om det var dem, jeg spillede mod, eller om det var EA-serverne den dag. Jeg ved det ikke. Jeg spiller karriere med FC Köln. Og vi starter på anden halvleg. Der er Jørgens bold. Se, jeg skal bare holde min kæft. Så får vi lidt mere ud af det. Ej! Jeg elsker, når de hætter nedad. Nej. Hvorfor gør jeg det? Det var også dumt, det der. Nu gør jeg sådan lidt ligesom FC Midtjylland. Bare står nede i forsvaret og spiller til hinanden. Ja, og så kommer der selvfølgelig sådan en der. Det sker også med FC Midtjylland. I hvert fald når de bliver ved med at stå og spille til hinanden nede i forsvaret. Yes, han nåede prikken. Ja. Sadero, han kører selv. Nej! Stupid motherfucker. De to spillere, de bare lever ind i hinanden. Ej, hvor er det ringe. Så. Uja. Kan så godt lide Matusik. Okay, vi laver lige indskiftninger. Føj for den mand en kamp. Hej Christian. Jeg tror, det er den sidste kamp, jeg spiller. Min stemme kan simpelthen ikke holde sig mere.
Vi prøver at tage Gerhard ind. Nej, jeg ville jo gerne spille med ham der Jajalo. Jajalo. Så ham tager vi ind. I stedet for Risse. Risse der. Klasse er der. Klasse tager vi også ud. Og sætter Bigalke ind. Bigalke, som er central offensiv midtbanespiller. Take the ball, you goddammit. Ja. Ja. Nej! Det er ellers De Jong, der skyder. Og De Jong, han kan satanede mig godt finde ud af at skyde. Det kan han. Nu får vi vores to indskiftninger ind. Vi lægger den tæt på mål og lægger den langt. Det var måske ikke langt nok. Fælder målmanden. Hvad fuck sker der? Ah, fuck. Okay, rolig Steffen. Rolig Steffen. Rolig! Ja. Ej! Ud, ja. Større chance får man det altså bare ikke. Okay, hen til De Jong. Til De Jong. Ja. Ah, så skyder han ved siden af. Jeg tror, det var Cedato. Lort. Eller også så var det Uja. Så. Yep, nej! Den der, den kan vi altså godt nå at hente. Kom nu! Nej! Fuck! Fuck this shit! Okay. Tager stille og roligt. Spiller lidt rundt. Og så! Ah! Jeg synes ellers, Uja, han har haft mange gode forsøg. Ja! Nej! Akrobatisk tilbagelægning. Så er den for lang. For langt bagud. Okay, det er sidste chance det her. Sidste chance. Ah! Skete der noget med De Jong? Nej! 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 Slutter 0-0. Fuck, vi har mange forsøg til sidst. Det var da helt vildt. Han tosje! Køllen tosje! Adam Matuszyk blev kampens spiller med 8,0. Eller vores. Kampens spiller fra vores hold. Godt. Lad os lige først og fremmest få det ændret, sådan at vores udskiftninger ikke står helt fuldstændig forkert. Først. Kom nu.
Don't do that. Sådan, det er klipper, vi skal have ud. Og så skal vi have Bigalke ind. Det var bare det, jeg skulle. Men jeg vil gerne sige slut. Og tak for, at I så med. Jeg der så med. Det var en lille smule sen stream af FIFA. Og min stemme, den er heller ikke lige, hvad den har været. Så tak for, at I så med. Og vi ses til næste stream. Hej, hej.